Vi skal læse fra profeten Esajas bog, kapitel 11, vers 1 og 2. Men der skyder en kvist fra Isais stub. Et skud går frem fra hans rod. Over ham hviler Herrens ånd. Visdom og indsigtsånd. Råds og styrkes ånd. Kundskabs og gudfrygts ånd. Han lever og ånder i frygt for Herren. Jeg ved ikke, om I kan se billedet for jer. Den her stub, som er skåret ned. Den er træstub. Og når folk ser det her, så ser de, der stod der engang et stort, vældigt træ, men nu er det fældet. Men det her vældige træ, som engang stod der, det er ikke færdigt med Gud, eller Gud er ikke færdig med det. Der er stadigvæk planer med det, og der skyder en kvist af den her stub. Og det er altså Isais stub, et skud, som går frem. Af det her træ, som er fældet, der kommer noget helt nyt. Der træder Jesus frem. Først bare som en lille bitte vækst, og man tænker, hvad mening, hvad er der i sådan en lille kvist, hvad kan den gøre? Men den her stub vokser sig kæmpe, enorm og stor, så han får magt over hele verden. Se, nogle gange kan Jesus virke som den her lille stub for os også, og vi har svært ved at se, hvor er han henne, og hvordan kan jeg se ham? Men jeg lover dig, han er Guds udvalgte konge, og han er din konge, og han har styr på universet. Det er stort. Det er ham, vi mindes i adventen og ser frem til skal komme igen, og det er ham, vi fejrer i julen.